og ligesom lige tage os igennem. Og som altid, så starter jo på den rigtige måde med at sige Danmarks grønneste aktie, men det er jeg helt sikker på, at du vil komme lidt mere ind på. Så jeg synes bare, du skal tage det herfra, Anders. Jamen tak skal du have, Michael, og velkommen til jer alle sammen. Jeg ved, der er fuldt tryk på programmet, så jeg vil kaste mig over med det samme. Og som Michael i introduktionen sagde, ja, Danmarks grønneste aktie, det er vi frække nok til at kalde os, men det er i høj grad for, at vi får sat fokus på det grønne, som selvfølgelig er en rigtig stor del af Green Abilities forretning, altså at vi kører med miljørigtige biler, som ikke forurener i byen. Vi er også en aktie, og det handler om, at vi altid skal minde om, at det også handler om at skabe et afkast til vores aktionærer. Så derfor passer det rigtig godt for os. Men lad os kaste os ud i det. Green Mobility har siden starten fokuseret på nogle af de megatrends, som er en del af vores verden, både her i Danmark og København, men i høj grad også ude i resten af Europa og resten af verden. Altså urbanisering, at flere og flere af os flytter til store byer, hvor vi tager vores egne biler med, og måske endda sågar to og tre biler. Det skaber nogle helt åbenlyse problemer, både i forhold til forurening, når vi kører rundt med diesel- og benzinbiler, men selvfølgelig også, når vi snakker både parkering, kø og ikke mindst støj. Så det er en af de problemer, som Green Mobility søger at løse, altså at reducere gennem brug af elbiler, så reducerer vi den CO2-udledning, som vi har i byerne. Udover det, som er blevet et top prioritet blandt politikere, blandt bystyre rundt omkring, da vi startede for 3 år siden, så var det stadig et relativt nedprioriteret område. Godt nok havde man en række målsætninger omkring CO2 rundt i de forskellige byer, men det var ikke prioriteret op. Det er i høj grad blevet prioriteret op i dag, og det ser vi kvæg den attention, vi får fra byen rundt omkring, og ikke mindst, at vi bliver direkte kontaktet af byen, der siger, at de har set den her løsning, de har, der virker, den vil de også gerne have til deres by. Udover CO2-besparelse, så er der, hvis vi hopper til næste slide, så er et andet emne, som er afgørende for byerne, det er også at reducere private biler i byen. Det er jo ikke nok, at vi bare skifter alt til elbiler, det er et stort skridt af vejen, og der sparer vi selvfølgelig på udledningen, men vi er også nødt til at reducere antallet af biler. Hvis vi alle sammen bare skiftede til elbiler, jamen så vil vi i hvert fald stadig have kø og parkeringsissue, og det løser jo ikke nødvendigvis det hele. Så det handler i høj grad også om at reducere private biler. Det ser vi på som en som det er vist her, en treenighed med sammen med både det offentlige, altså vi skal have bus og tog på plads, vi skal også have cykling, som vi ser rigtig meget her i København. Så det er den her kombination, og at man kan bruge tingene i kombination. Vi oplever, at op på halvdelen af vores kunder bruger Green Mobility i sammenhæng med cykling eller offentlige transportmidler. Så det handler i høj grad om at skabe den her first and last mile løsning. En af de måltal, som vi kigger på, det er at se på, hvor mange biler kan vi reelt set måle, vi reducerer. Og i dag der er det, at vi reducerer op mod 2.000 biler om året, altså private biler fra gaderne. Og det kan vi måle konkret ud fra nogle spørgsmål, vi stiller vores kunder en gang om året, hvor vi simpelthen spørger ind til, om de har aktivt solgt en bil for at skifte til Green Mobility, eller om de ligefrem har udskudt en beslutning om at købe noget. Så sammen med CO2-besparelsen og reduktionen på private biler, så er det altså noget af det, som er adgangsbilletten, og noget af det, som Green Mobility klart kan demonstrere, at vi løser, når vi rykker ind i nye byer. Hvis vi hopper til næste slide. Grundlæggende så er Green Mobilities forretning, det handler om at gøre det så simpelt som muligt at have mobilitet. Det vil sige, at bilen skal være tilgængelig sådan umiddelbart i nærheden af, hvor du er. Det hele klarer selvfølgelig gennem vores app, hvor du finder bilerne, og du løser dem op. Men den her simpelhed, den er afgørende hele vejen igennem, både i appen, men også når du kommer ind i bilen. Så jeg har ikke nødvendigvis en overkompliceret bil. Det skal handle om, at du kommer hurtigt et sted, så du kommer frem til dit mål, og ikke skal bekymre dig særlig meget om, hvad det er for en bil, du kører i, eller hvor knapper nu måtte sidde henne. Det er den her enkelhed og convenience, så man kan fokusere på de ting, der måske er lidt mere spændende i hverdagen. Vi er naturligvis 100% grønne, og det handler også om ikke bare om den udledning, der er for bilen, det handler også om de biler, vi bruger, altså genanvendelighed i bilen, og for eksempel også den strøm, vi bruger at få hentet den fra vedvarende kilder. Vi har en række forskellige produktmuligheder, jeg vil ikke gå dybt ind i, men kan man læse meget mere om på vores hjemmeside eller i vores app. Men det handler om at skabe fleksibiliteten, så du kan både have det til små korte ture, hvor det er måske 10 minutter, du skal køre, og sådan set derfra helt op til at have den uge og tage bilen med i et sommerhus og køre længere ture. Det er altså muligt i en fleksibel løsning med elbiler i dag, modsat det måske bare for
bare ganske få år siden. Vi har samtidig også et stort fokus på at skabe enkelhed, når det handler om parkering og opladning. Så udover at kunne parkere på offentlige gader, så har vi en række hotspots rundt omkring i både København og sådan set alle de byer, vi opererer i, hvor man har reserveret pladser til vores biler. Det vil sige, at det er altid nemt at finde parkeringsplads, men man kan også finde et sted, hvor man altid kan finde en af vores biler. Og igen handler det om at gøre det så enkelt og nemt, så man hurtigt er videre. Det er nogle af de ting, som vores kunder oplever, og hvis vi hopper en side, så kommer vi til det, som i høj grad driver forretningen inde bagved. For mig at se, at det er kernen i vores forretning. Det er det team, som sikrer, at floden den drives hver dag i de byer, vi nu er i. Så vi er både på gaden, hvor vi har vores street crew, og det er typisk en række unge mennesker, der har det som studiejob ved siden af, hvor de så sørger for, at bilerne er rene og pæne. Det er en væsentlig del af det, altså at man kan komme ind i en bil af høj kvalitet, og den i øvrigt er køreklar, det vil sige, at den har fået strøm på og måske står det rigtige sted. Vi har vores kundeservice team, som er klar til at besvare kald døgnet rundt, enten på telefon eller på mails. Og det tror vi på en væsentlig ting, altså at man kan altid få hjælp, når der er behov for det. Der er en person tæt på, og dermed kan man hurtigere komme videre, fordi de handler ultimativt om, at vi ændrer vaner hos vores kunder, altså bevæger sig fra den her luksus i at have sin egen bil over til at have en delebil, og der skal det være nemt at få hjælp, hvis ikke man er helt vant til det. Forretningen er i høj grad baseret på data. Vi samler naturligvis meget data omkring, hvordan bilen bevæger sig, og hvordan vores kunder bruger bilerne, og det er noget, vi bruger til løbende at optimere forretningen. Således at de mennesker, der sidder i vores kundeservice, de kan vurdere ud fra det, vi så for eksempel sidste uge på en tirsdag formiddag her, hvor skal vi så have biler henne? Og hvis vi i dag ikke har biler i det område, så vil det simpelthen lyse op rødt for os. Og det gør så, at vi kan i gang sætte nogle actions, hvor vores søde og rette kundeservice-medarbejdere kan sende via en app, simpelthen push en opgave ud til det her street crew. På den måde så bevæger vi det hele tiden dynamisk og super effektivt. Data bliver selvfølgelig også brugt fremadrettet til at optimere forretningen, bygge nye produkter og ellers udvikle forretningen. Selve forretningsmodellen, hvis vi tager næste slide igen. Her har vi forsøgt at prøve at gå forretningen helt ned til den enkelte, i sin enkelhed at sige, for os så handler det her om, hvor meget får vi ud af de biler, vi kører rundt med. Vi kender omkostningerne, og her er det isoleret, eller det er visualiseret for én bil, altså omsætning og omkostningerne per bil. Og eksemplet her er baseret på, at vi går ind i en ny by, og vi starter helt fra dag i dag, og den grønne streg visualiserer omkostningerne per bil. Og det er noget af det, vi i dag kan forudsige enormt præcist, fordi vi ved selvfølgelig, hvad leasingomkostningen er for en bil. Vi ved også, hvis der er parkeringsafgifter og strøm osv. Så i hver ny by, der kan vi forudsige, at det er ret præcist. Den stiger lidt måske de første par år, i takt med, at vi bruger mere strøm, men på sigt vil den falde i takt med, at prisen på elbiler også falder. Så den anden del af forretningen, det handler jo selvfølgelig om at bygge salg op og bygge omsætning ind i bilen. Og lige så vel som hvis man åbner en tøjbutik nede på Strøget, jamen, så er der i udgangspunktet ikke særlig meget omsætning dag 1. Det er vores opgave at bygge det ind i bilen. Det gør vi både gennem samarbejder på kommerciel plan, men selvfølgelig også i traditionel forstand med marketingkampagner, e-mail osv. Vores forventning i dag er, at en by skal være break-even inden for 2-3 år efter vi lancerer den. Da vi startede udrullingen for 3 år siden, der kiggede vi helt frem mod 5 år. Så forretningen er altså blevet markant mere effektiv, og det er selvfølgelig noget, der hele tiden arbejdes på. Kan vi flytte det her punkt, hvor vi har break-even på? En af de ting, som er medvirkende til det, er, at vi ser, at i nogle lande i Europa har man store tilskud til elbiler i øjeblikket, og det er klart, det vil påvirke omkostningsgrafen, altså den grønne linje her, den vil blive flyttet nedad, og dermed flytter vi også break-even på frem. Så det er selvfølgelig medvirkende til valg af byer også, altså hvor er det, vi får den bedste omkostningsstruktur, så vi hurtigere kan bygge forretningen op. Vi tager lige næste slide med. Vi er en grøn forretning, som jeg sagde i indledningen, og det er noget af det, som er helt afgørende for os, når vi er ude og tale med byer. Det er adgangsbillet, når man vil, for at få lov at operere i byer, det bliver det i endnu højere grad, når vi rykker fremad med tiden. For os er den mest tydelige, som vi måler på hver eneste dag,
det er selvfølgelig, hvor meget CO2 sparer vi. Det er noget, der er målt op imod en gennemsnitlig udledning for en mindre bil, og det er der simpelthen nogle EU-normer, som vi kan bruge, og derfor er det altså en høj troværdighed i de måltal. Når vi så siger, at vi lige har sparet over 2.000 ton CO2 til dato, så er det jo rigtig fint tal, men det er måske de færreste, der hele tiden kan relatere sig til, hvad er det? Det vi prøver at bryde ned på en anden måde, så når man tager en tur i en af vores biler, så sparer du cirka 1 kilo CO2. Det er igen lidt svært at måle på for de fleste, så det kan man sige, det er det samme som 3 kopper kaffe. Så en tur til en lokal café i Green Mobility, så har man faktisk lavet en cafétur, der er CO2-neutral. Og dermed bliver det lige pludselig noget, som vi alle sammen kan forholde os til. Og det er også noget, som vi oplever faktisk, at vores kunder sætter væsentlig pris på i vores forretning. Altså, at de er med til at bidrage til et bedre miljø i byen. På næste slide, uden at gå voldsomt dybden, det er selvfølgelig helt naturligt for os, at vi er dybt involveret med FN's verdensmål. Vi har for hver de 3 mål her, som vi synes er dem, der er mest oplagte for Green Mobility. Så har vi nogle konkrete handlingsplaner, altså at vi kan både sætte, hvad er det, vi kan gå ind og gøre og hjælpe i byen, men også, hvordan kan vi måle på det her. Og det handler selvfølgelig både om genanvendelighed, det handler om bymiljøet og om miljøet i en større skala. Og det tror jeg er helt naturligt for virksomheder af vores type med fokus på det grønne, at det er her, vi sætter nogle klare målepunkter ind. Hvis vi tager den næste slide, Michael, og lidt et statusbillede på hvor Green Mobility er i dag. Vi er operationelle, jeg kommer til dig med, men faktisk i dag så er vi operationelle i 7 byer på tværs af 4 lande. Vi har Danmark, hvor det hele startede, det vil sige det er København og Aarhus. Vi har Malmø og Göteborg. Så har vi startet i Belgien, i henholdsvis Antwerpen og Gent, der startede vi i september måned. Og så har vi netop her til morgen lanceret i Helsinki også. Det kommer tilbage til om et øjeblik. Men samlet set en flåde på 950 biler på tværs af de her 4 lande. Det er selvfølgelig kun starten på vores rejse. Vi ser langt større potentiale på europæisk plan, og der er langt flere byer, hvor Green Mobility passer rigtig, rigtig godt ind. Men det er en interessant vækstrejse, vi er på, og der er sket rigtig meget bare på det seneste år. Og med udgangspunkt i en samlet flåde på næsten 10.000 elbiler nu, så er det altså noget, der bidrager rigtig positivt til forretningen. Og som jeg nævnte før, så startede vi i morgen her, hvis vi tager næste slide med at lancere i Helsinki, og det er jo sådan i bedste coronastil, så foregik det i høj grad på et virtuelt plan, så vi havde sådan et tilsvarende som her, et Zoom-møde i morges med hele vores team, og så satte vi faktisk alle bilerne aktivt deroppe, det vil sige, at vi begyndte at poppe op i appen. Helsinki er en superspændende by. Der er en klart grøn fokus deroppe fra det politiske system. Der er en efterspørgsel efter delemobilitet, og det har vi selvfølgelig nogle store forventninger til. Her er der visualiseret, at bilerne er godt på vej, og hvis man kigger tæt på, så kan man også lære lidt finsk. Det står der på siden af bilerne nu, selvfølgelig. Og ellers så ruller vi ud det op, blandt andet har vi et kommercielt samarbejde med Helen, det er Helsinki Energiselskab, som selvfølgelig er meget aktiv inden for at udvide med ladestander. Det passer naturligvis rigtig godt sammen med os. Så der har vi lavet en aktivitetsplan, som stille og roligt ruller ud. Og alt er selvfølgelig med respekt for coronas påvirkning, og det er også det, der gør, at vi kommer til at starte med en lidt mindre flåde, og så skal vi op i takt med, at Helsinki by også åbner igen. Der er jo ingen grund til at have alt for mange biler stående derop, men nu er vi i gang, og det har været rigtig vigtigt selvfølgelig for os at kunne lancere den her by. Så har vi ud over Helsinki, så har vi, det er en super spændende uge for Green Mobility. Vi har også en anden stor event, der kommer her på torsdag. Fra starten af Green Mobilitys historie. Vi startede i 2016, som man kunne se på oversigten før, og allerede i 2017 valgte vi at gå til First North. Allerede dengang var det en klar ambition, at vi skulle videre derfra. Nu har vi valgt at tage skridtet, og på torsdag der flytter vi op til Main Market på Nasdaq. Det er selvfølgelig en rigtig stor milepæl for Green Mobility, men det viser også, at nu har vi har udviklet os igennem de sidste par år. Vi er blandt de største på First North i dag, så det er et helt naturligt skridt for os, at vi rykker op i, som vi skriver her, i The Big League, altså i en superliga.
Det er noget, som vi har forberedt os på et stykke tid, sådan rent fra et governance-perspektiv. Og det er selvfølgelig noget, som hele tiden ser frem til, og vi har nogle store forventninger. Det vi konkret kan se, det er, at der er, på trods af, at vi har haft rigtig stor investorstøtte på First North, jamen, så er der altså også nogle investorer, som foretrækker, at man skal være noteret på main market, som er et fuldt reguleret marked, og som ellers har ytret en interesse i Greenability. Men dem har vi selvfølgelig en forventning om at kunne tiltrække i større grad, når vi nu rykker på hovedmarkedet, og lige så vel som vi også ser, at internationale investorer måske har en lidt bedre forståelse for et fuldt reguleret marked. Så for os, så ser vi selvfølgelig frem til en spændende slutning på året her, lige en jul, og ellers at vi kan gå ind i 2021 som et main market noteret selskab, og et klart kvantespring for Green Mobility. Hvis vi tager næste sådan lige lidt hurtigt her, jeg kan se tiden løber. Det viser egentlig udviklingen over tid for Green Mobility, og uden at gå sådan voldsomt meget i detaljer, kan vi springe til der, hvor den dykker ved totallet. Det er klart, at ligesom alle andre, så blev vi også påvirket i foråret af corona, og da alle lige blev sendt hjem, og skoler lukket, og lufthavn lukket, så gav det også en klar påvirkning for os. Vi var dog relativt hurtigt op igen. Det er klart, at vi har tabt omsætning i foråret, men vi gik ud af Q2 på et indeks 120, svarende til perioden, eller sammenlignet med perioden lige inden. Så en klar vækst ud af COVID, og som man også kan se på grafen, så er den altså fortsat. Og på trods af, at der er forskellige sådan, i de senere måneder her, at nu skal vi intensivere hjemmearbejde osv., så ser vi altså fortsat en vækst i forretningen. Og kan ikke undgå at se, at den øgede hjemmearbejde i øjeblikket har nogen konsekvens. Det handler simpelthen om, at brugen af Green Mobility ændrer sig. Vi får nye vaner, vi får også nye behov. Fordi lige pludselig så er det ikke det klassiske mønster mere, hvor det er morgen og hjem om aftenen, og børnene skal følge en struktur. Nu er det på skæve tidspunkter. Og der har Green Mobility vist sig at være super effektiv også, fordi det giver en meget mere fleksibel mobilitetsløsning, ikke mindst for dem, som måske søger en anden type transportform i øjeblikket. Så vi ser frem til fortsat vækst i forretningen. Den her udvikling har selvfølgelig også været medvirkende til, at vi tidligere i år kunne gå ud og fortælle, at vi var profitable i forretningen her i København. Og hvis vi lige hopper hurtigt til den næste slide. Det kunne vi i august, og det har selvfølgelig har en klar positiv effekt på de næste byer. Michael, lad os bare hoppe en slide mere. Det er jo altid dejligt sådan mod slutningen af året, og man kan tage en lille status på året, der er gået. Og vi er faktisk super stolte her i Green Mobility. Vi har nået exceptionelt meget for stadig et relativt lille selskab, og ikke mindst i corona-år. Vi er lykkedes med at åbne 5 nye byer, og det er vel at mærke i en periode, hvor vores europæiske konkurrenter i stor udstrækning ingenting har flyttet på. Så vi har væsentligt øget vores plads blandt konkurrenterne på det europæiske delebilsmarked. Vi er nu operationelt i fire lande, og det er altså også en væsentlig mål. Der er ikke særlig mange, der beviser, at de kan drifte en bildelingsforretning på tværs af landegrænser. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at hoppe over til nogle spørgsmål. Det synes jeg, at tiden er ved at løbe, og det er fint. Ja, jeg synes jo, du fik sluttet fint af og sagde, men vi må egentlig stille det her spørgsmålstegn. Hvad er de sidste bruger? For vi ser jo virkelig Europa lukket ned her. Er I begyndt at kan se et eller andet? Altså, jeg forstår jo, at vi er jo ikke lige så nedlukket, og vi bevæger os rundt i byerne, men har I, er det virkelig, kan I se, at det stort set rammer jeres forretning, de sidste runder af nedlukning i de byer, hvor I er? Jamen, det er klart, det er jo forskelligt rundt omkring. Vi ved, at Belgien, det er også, vi kender, Belgien er hårdere lukket ned og har været det et stykke tid, men på trods af det, altså, er vi kommet, jeg vil sige, med respekt for corona, vi er kommet fint i gang, især i Antwerpen har vist sig at være en rigtig positiv by. Man kan altid fantasere om, var det gået endnu bedre, hvis ikke det havde været lukket så meget ned, men der er altså et klart tegn, at det passer meget godt, vi passer meget godt ind i det her nedlukkethed. Og København nærværende, jamen, nu bliver der jo rystet med trommerne for, at vi skal jo endnu mere ned i Danmark. Jamen, så længe vi stadig vil bevæge os rundt i København, så er der også et behov for mobilitet, og der er vi klar. Vi er operationelle gennem hele julen og nytår, det er vi altid. Og vi skal, der er en eller anden udstrækning, hvor vi gerne vil ud og se noget venner og familie. Det kan godt være, at det bliver holdt lidt
smallere kreds, men vi ser ikke, at det har nogen væsentlig påvirkning på forretningen i hvert fald. Perfekt. Og hvad med hensyn til udrulling? Altså i et vækstselskab, så I skal jo rulle nye byer ud, uden at afsløre, hvad det er for nogen og det der, men ser I en eller anden, får I en lidt tungere start med at gøre det her? Altså du ved, er der nogle forhindringer sådan generelt set for at kunne rulle det ud? Kunne der være en lille bitte forsinkelse kiggende ind i starten af 2021, hvor vi jo forhåbentlig snart på den anden side, men jo lige nu ser ud som om, at der er vi på en lidt topbølge, hvor forretninger vil være lidt sværere at lave? Ja, altså nu har vi jo lige bevist med Helsinki, at den har vi stort set lanceret på remote. Altså vi har haft et minimum af folk i Helsinki, og det er jo imponerende, hvor meget man faktisk kan løse på afstand selv, og især når man er motiveret for det. Vi har et klart målsætning om, at vi skal åbne flere byer, og det vil vi også gøre næste år, uagtet corona. Det er klart, at hvis folk ikke var fredet deres hjem, så giver det selvfølgelig ingen mening for os at rulle bilen ud. Men på trods af det, så ser vi altså, at der er stadig et behov for at bevæge sig rundt. Og det kan godt være, at der skal være nogle tilpasninger rundt omkring. Det vil jeg slet ikke udelukke. Det er jo noget af det, vi må tage løbende, som vi rykker ind i de forskellige byer. Men der er og vil fortsat være det behov for mobilitet, og det gør, at vi kan fortsætte vores ekspansion. Og så må vi selvfølgelig tilpasse rundt omkring, så det er jo ikke målet, at vi skal have biler stående, som ikke bliver brugt. Men tværtimod, vi skal ud og køre rigtig meget. Og så vi så på sliden, hvad nu det hedder, at du touchede på, at jeres omkostninger bliver billigere og billigere på grund af elbilerne bliver billigere og billigere. Men er det vel også tilfælde for jeres initiale investeringer ind i byerne? Det bliver vel også billigere i forhold til for 2 til 3 år siden. Hvordan er billedet der? Er det også en faldende kurve over de kommende år? Jamen, der er ingen tvivl om, at vi bliver mere og mere effektive for hver by, vi laver. Fordi der er jo en klar læringskurve, og hvis jeg går tilbage til, da vi startede vores by nummer 2, og så kigger benchmark op, hvad vi gør nu, så er vi selvfølgelig blevet meget mere effektive. Vi kan løse mange flere ting, på, både på bureau, som jeg sagde før, men også på en smartere måde, så der er ingen tvivl om, at en investering at gå ind i en by er noget andet i dag. Vi har også bevist, at vi kan operere i mindre byer. Det gør vi ud fra København. Altså resten af de skandinaviske byer har vi ikke kontor i, det har vi kun her i København. Så når firmaerne nu begynder at ringe til vores kundeservice, så ringer de faktisk ind her til København, og så kan vi servicere dem derfra. Det vil sige, at vi har vores street crew på gaden i Finland, men derudover så har vi altså ikke nogen omkostninger bundet i Finland, udover selvfølgelig, at vi har nogle biler, der kører rundt deroppe. Jeg vil have, lad os runde af med den. Jeg beklager lidt, at du fik lidt mindre taletid, men jeg synes nu, vi kom meget godt rundt omkring casen, så jeg vil sige tak til dig, Anders. Det var fint, Mia. Tak til jer sammen. Få så god dag. Ind i morgen.